Glæder du dig også til landslejr lige så meget, som Martin gør? Jeg glæder mig rigtig meget til at komme på landslejr. Så se med, når Martin fortæller, hvordan det er. Jeg har hørt, at der her på landslejr er noget, der hedder stort lejrbål. Og det er noget med, at der er et kæmpe bål, der fylder hele lejrbålspladsen, som brænder. Så man bare kan se flammer langt, langt væk. Og det glæder jeg mig til at komme op og se nu. Jeg tænker, er det dernede? Der er sådan en stor plet dernede, en sort plet. Men jeg havde da troet, at det var det hele, der var sort af brændt af. Det er selvfølgelig også lang tid siden, der har været landslejr sidst. Det kan være, at det er noget at gro op. Men ved du ikke godt, at lejrbål, det er jo ikke sådan et rigtigt bål. Det er bare sådan noget underholdning og sjove sketches. Og så sidder der bare 11.000 mennesker rundt på pladsen her. Og så har man det sjovt. Så der er ikke noget bål. Er det sådan?